Ja, måske kan jeg høre noget i baggrunden, men det er så stoppet nu, men jeg har en gæst med i dag. Det er min kat. Og det er Gizmo, som jeg så er med, for Sif er ret svær at kæle med nogle gange. Hun er sådan en lidt sur kat i det, som ser der. Hun er en rigtig sur kat nogle gange. Hun bed mig næsten i går. Ja, i går. Og den her video skulle være et kæledyrstag 2 med Gizmo. En Gizmo. Men jeg skal også snart i skole, så og klokken den er, jeg kan se klokken på. Nå ja, det er der. Et øjeblik, så kan jeg lige se, hvad klokken er. Batrock, så lav en fransk hotdog. Ja! Om 3 minutter er den 7, så jeg har nu med 33 minutter. Så vi er nødt til at få afsluttet. Gizmo, du skal altså ikke til kløerne. Nej, det skal du simpelthen ikke. Du skal vente dig om så. Så vent dig om, Gizmo. Nej. Det kan du godt glemme. Her, Gizmo. Ja, det er nu det meste af min kat. Ja, og jeg er kun 10 år og har en profil, men det er ikke mit problem. Så jeg kan bare gøre alt, hvad jeg kan i Giza for at passe det. Og der er nok ikke kommet nogen video i lang tid, på grund af, at jeg ikke har haft tid. Men jeg er det mindste sammen med min kat, fordi han kan ikke lide sne. Han er indendør hele tiden. Ja, det er så ikke. Ja, du er indendør hele tiden. Men jeg er vist nødt til snart at slutte. Men jeg kan godt blive ved. Det kan jeg. Jeg kan snakke i en evighed.